Goddag og glædelig jul her fra Real Life Trading Danmark. Goddag, mit navn er Peter Søndergaard fra Real Life Trading, og det her er årets aller sidste aktieanalyse. Vi kigger ganske kort på indekserne på de større markeder lige for en idé om, hvor vi er henne, og hvordan ser det ud her lige inden jul, og så holder vi det ved det. Det har været et super år her hos os ved Real Life Trading. Det har været en fornøjelse at interagere med alle jer derude, og få analyseret en hunds masse aktier. I bibringer jo også os viden og inspiration med de aktier, som I foreslår. Der er masser at tage fat i næste år, og som altid, uanset om markedet går op eller ned, så vil vi være der onsdag og i weekenden med aktieanalyser af det danske, det amerikanske marked. Jeg håber, at vi ser dig til næste år. Okay, vi er hoppet over i Trading View, hvor vi jo plejer at være. Og vi starter med S&P ETF'en SPY. Jeg vil tage mine briller på, og så kan du trykke like og abonnere nede i bunden, hvis du føler for det. Og så skal vi ellers se lidt på, hvordan markedet ser ud. Vi talte om det her i onsdags, og det tåler en gentagelse i dag. I år har været meget bullish her på det amerikanske marked. Vi slap ud af 2022 og havde derefter en fin bullperiode, hvor vi havde to større, det vi kalder continuation patterns, som jeg talte om i onsdags, altså de her flag patterns. Vi har været brudt ud to gange med en voldsom vækst i foråret og en voldsom vækst herover vinteren, eller efteråret og vinteren, hvor vi nu er på vej op til all time high, og vi er på vej op i et område, og siger, okay, det skulle ikke undre, at vi begynder at gøre klar til den næste continuation pattern, som kommer her. De kommer ofte efter hinanden. Og vi kan se, at det er nok det, der er i gang med at ske her. Den sidste uge har været ikke entydig, og det er ikke unormalt heroppe under jul, lige inden markedet lukker, at der bliver taget profit, og der bliver sådan rykket rundt på portføljerne, så man er klar til næste år. Det er jo nu, alt det her skat, det skal gøres klar, og det gør man ved at rykke lidt rundt på sin portfølje. Så det kan godt være det her. Så det, vi ser her, det kan være en af flere ting. Det kan være en lille pause, vi har. Måske vil den fortsætte næste par dage næste uge, så ser vi i starten af næste år lidt op, og så skal vi ellers ned, måske til februar. Eller også, så er det her, hvor vores flag pattern starter. Eller også, så skal vi bare lidt længere op. Der er jo ikke rigtig nogen, der ved det. Det eneste, altså jeg kan jo ikke spå i fremtiden. Det eneste, jeg tænker er, at vi har haft en meget kraftig vækst, og vi trænger til at pulle lidt tilbage, altså trække lidt tilbage, der kan tages profit. Og det giver os mulighed for at komme ind i nogle gode aktier igen lige om lidt. Så jeg håber, at I, ligesom jeg, har haft en rigtig god vinter her, hvor vi har tjent nogle gode penge, sat dem til side og gjort klar til at skyde dem af til næste år. Så min tanke lige nu er, at vi skal nok have en lille smule op, og så skal vi ned og køre her. Men jeg ser omkring februar, der kan vi godt få en tur ned. Så nu ser vi med det. Det var på S&P 500. Så går vi lige ud og kigger på teknologimarkedet alene. Det her, det er QQQ. Altså vores Nasdaq ETF. Og det, som er interessant at se her, er, at vi har sluppet den her 400-linje, som er en supportlinje, vi har med fra tidligere. Nu går vi lige ud på en uge og viser den der, som hænger rigtig fint op på de her turper herover. Og vi har været oppe og flyttet lidt til vores all-time high. Her kan vi se, hvor bullish markedet egentlig har været i år. Hvor vi har haft mange uger i træk her tilbage i sensommeren her med kun grønne lys. Og igen her på det seneste, der har vi syv uger i rap med knald på. Det betyder altså, at på et tidspunkt, så skal vi sætte os lidt og tænke over livet. Og det kommer på et tidspunkt. Spørgsmålet er bare, hvornår det kommer. Det er det ikke rigtig nogen, der ved. Men siden vi nu er ved at være omkring toppen, så tænker jeg, at det skal ikke være nu, at vi skal load the boat med aktierne. Det skal være nu, hvor vi gør klar til at finde ud af, hvilke aktier vi er gerne ind i, når nu vi trækker os lidt tilbage. Næste år kan sagtens blive et fantastisk år, hvor vi igen bare fortsætter opad. Jeg håber i hvert fald ikke, det bliver en gentagelse af 2022, som var på mange måder overhovedet ikke spor fantastisk. Hvis vi kigger på Dow Jones, så kan vi se, hvad er det, der har trukket læsset på det amerikanske marked her i det sidste stykke tid.
Og det er det amerikanske industriindeks, og det er det der er Dow Jones her, ikke også. Hvor vi kan se at den er hvis teknologi her på QQQ den var relativt lodret, så er det helt crazy her på Dow Jones, som bare er skudt igennem tårnloftet. Sætter nye all time highs og er voldsomt dominerende. Det siger for mig, at der kommer et pullback her snart, og en god mulighed for at komme ind i nogle gode aktier. Det er i hvert fald ikke nu, at jeg går og sigt efter at komme ind i aktier omkring all-time high her. Det er det. Hvis vi hopper over på det tyske marked, så ser vi også her, at vi er på en ugesvisning her også. Nu går vi ind på en daglig. Vi kan bare se her en god, meget stejl vækst op her på det tyske marked også. Herinde på en daglig visning, oppe skabe ny all-time high i 14. december, ikke også? Og så ellers sælger jeg den. Følger min Mr. Squiggleson relativt ok. Så jeg tænker, hvis vi kan godt komme ned til den her 16.415 linje her, baseret på de toppe herover, og så stille og roligt begynder S-købe opad. Så det er jo det, jeg regner med her på det tyske marked. Så vi er begyndt at se pullback på det tyske, ikke helt set det på det amerikanske endnu. Hvis vi går ud og kigger på det danske marked, OMXS25, så har vi altså også haft nogle rigtig gode dage den her uge, hvor det virkelig går opad. Vi er ved en resistance omkring kurs af 1800-ish, og det jeg forestiller mig, at vi skal have en S-købe, og så fortsætte opad, lidt ligesom vi har fået hernede. Og derfor så har jeg faktisk medtaget Spar Index OMXC25 KL, fordi her har vi muligheden for både at se volumen, og her har vi faktisk en måde, vi kan handle OMXC25 på. Og jeg har taget volumenprofilen på her. Vi har lige analyseret den for medlemmerne over Real Trading, hvor du også er velkommen. Og her kan vi se, altså igen som jeg sagde, op, retest ned til omkring 280 her, og så ellers er stille og roligt fortsat opad. Det er sådan, som jeg ser det danske marked, og sådan, som jeg ser det i øjeblikket. Der er lidt mere upside på det danske marked, end der er på det amerikanske, som ligger, og det tyske, som ligger ved all-time high. Der er altså et stykke op endnu på det danske. Og det er jo meget fint. Altså, der er, hvis vi lige går ud på OMX her, der har jeg nemlig tegnet ind. Så ligger all-time high altså hele vejen herop i 2023. Hvor vi er nede i 1803 nu. Så der er masser af upside. Men dykker de større markeder, så dykker de danske også. Så sådan er det. Det var aktieanalysen for i dag. Jeg vil ikke kede dig med en lang video i dag. Jeg håber, du får en rigtig god jul og et rigtig godt nytår. Håber at se dig på den anden side til flere aktieanalyser. Måske kommer du med på vores kurser. Vi holder vores gratis begynderkursus sidst i januar. Vi har vores første premiumforløb, som er et 5-måneders forløb, hvor vi fokuserer på teknisk analyse og swing trading. Og så har vi en masse andre aktiviteter i gryden til næste år. Jeg glæder mig mega meget til at interagere med dig derude. Ha' et godt nytår. God jul.